Godmorgen alle sammen på tuben. Velkommen til. I dag der vinder gameplayet Battlefield 3. Jeps, og det er en Team Deathmatch, jeg har spillet. Så læn jer tilbage. Lørdag morgen. Lørdag formiddag er det vel. Lørdag middag er det vel nu. Læn jer tilbage og nyd. Battlefield 3 gameplay her. Sådan lige godt for mig, jeg har 4-2-smål. Ah, pis! Fuck kampen, man. Nå, lørdag morgen, så skal vi have en kop kaffe. Ah, det er godt. Det er ikke sådan, når man bliver gammel, så skal der sgu noget... Au. One hand. Åh, der sad en lille bagfra, godt nok. Hallo. Ah, pis, det var sgu varping at skyde på der. Fuck dig, man. Ah, fuck dig, man. Level 100. Tempoet det går bare så sindssygt hurtigt inden i sådan en Team Deathmatch her. Det er bare det, der er det sjove ved det. Hold da nå. Fucking noob, man. Nu kommer der lige flyvende sådan en raket op skalpen over mig. Ej, jeg tør slet ikke se min score. Jeg er så rusten. 5-5. Og det ringe, man. Åh, vi har fandme lige stået op. Jeg har stadigvæk søvn i øjnene. Så det er nok det, der gav. Er der nogen? Nø. Der var så mange lige før med maskingevær og pisse og lort, og nu er det mine venner derovre. Vi bliver ved med at bygge plads i lejligheden. Au, bliver sgu fra siden af. Easy kill, han fik der. Åh, jeg skal tage under. Kom så, han der. Wow! Oh my god, bro, hvordan kan jeg ikke se ham? Mere kaffe. For fanden da, jeg sidder lige med koppen i munden. Jeg kan godt løbe udenom her. Ej, hvor det ringe. Hvad fanden sker der? Den der G3, den sparker bare som en æsel, mand. Kæft, hvor var det heldigt, det der. Åh, min ven, han kan bare. Næsten.
Kom så! Gjorde den alder? Der er ikke flere hop. Granater, granater! No. Ow. Come and get your med kit. Au! Lige da, hvad man stod og sove. Jeg ved ikke, hvor man er. Trevor lige med. Ah, pis. Yes! Er det ham den samme her med hans G-fucking-træ der? Det her det er bare lige opvarmningsrunde. Kan vi ikke kalde det det? Sådan der. Opvarmningsrunde slut. Bare vent. Der var en kop kaffe med, så er jeg klar. 6-8 score. Fuck, hvor det er sørgeligt, mand. Så er vi inde igen, og nu er det et rush, vi skal ind og spille. Jeg kom op til en Little Bird, men jeg fik ikke lov til at flyve den, desværre. Yes, sir. Og jeg kan faktisk ikke huske, hvad det er for en, jeg har... Hvordan er det? Jeg har min faldskærm på. Så det kan godt være rage lige om lidt. Vi siger... Pshu! Og så løber en dernede. Tag med granat. Whoa, hvordan hopper jeg ud? Yeah! Some bus. Here's the first aid kit. Whoa! Yeah! Sådan blev ham der af. Nej, jeg så sgu en, der sad oven på flyet lige pludselig. Eller oven på helikopteren. Det var ikke ham der i hvert fald. Nå, men det er brush, så lad os se om vi ikke kan få sprunget nogle af de der fucker. Øj, hvor er de elendige til at flyve igen, man. Det var da helt vildt. Det var fint, han bare springer ud. Det kan vi bare klare os selv. Det var fint nok, de bare kørte en tank over i den. Så det er jo fandme ikke særlig nemt at komme derind. Benen er derovre. To tanks har de. Wow! Wow! Shit, man. Ej, hvor er det sørgeligt, mand. Så spawner der lige ind på ham. To på ham, eller hvad? Vi fik sat bomben, sgu da. Sætter man den der. Ej, er der ikke en skinkevær i den her side?
charge has been defused by the enemy. Yeah. And boost. Pisser. Skyd ham, skyd ham! Ah, fucker. Nå, vi har også af. Sat i gang. Fucking noob, man. Åh, der er nogen skyder på mig. Yeah, man! Champion! Ordentlig syg. Hvor er min skin gør hen? Reload. Here's your med, kid, man! Det var egentlig ham før. Wow! Au, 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 au. Got your med kit. Keep on moving. Nå fanden må vi rykke videre, hvor den der lille person. Må vi nu? Ah, den der lorte tank der igen. Au. Au. Åh, oh, der var den anden side. Wow, fuck ham, man. Ow! Ow! There's your first. Fuck, de har bare en barriere. Sådan en barrikade op. Så kan jeg gå forbi, jo. Ow! Ah, pis. Jeg kommer med helikopteren bare crash. 10-3, det er bedre, det der. Det kan jeg godt lide. Et enkelt. Ej, hvor er det s... Ej, man. Det for det ringe. Skyd ham nu, man. Hvor meget har han det? Ikke start for dig. Har vi fået den første? Nice. Og så er der bare en helvedes masse op i det hus der. Rambo kommer ned op fra himlen af der, det er fint. Kommer der bare en jeep flyvende. Der er 500 ind i det hus her. Arve, vi skal bagfra. Det er så, lad være med at tage mit... Skyd den nu, for fanden. Hvor er A-tron? Den er derovre. Skyd ham der egentlig foran dig, mand. Kamikaze! Wow! Wow! Skyd dem nu! Åh, kæft, mand. Han bliver sampen, Genix. Der, han er eddermame irriterende efterhånden. Og hvorfor døde I ikke, da jeg kørte ind i dem? Jeg ramte dem der sådan næsten.
Yeah, man. Åh, faldskærm. Jeg ved ikke, hvad jeg bruger faldskærm. Jeg trykker bare alle knapper på en gang. Yes, man. En mere. Må jeg ikke få maskinen den her? Yeah, man. Oh. Asken bil. Kom nu! Hvorfor kan jeg ikke køre noget den her bil? Fanden. I stedet for at vi skal holde det her. Kør fremad. Vi skal væk herfra. Jeg kan godt nå at holde det her og se nogen. Nå! Så rammer jeg ikke. Er der noget bullet drop pis på, eller hvad? Åh, jeg skal skyde helt heroppe. Kill assist. Yeah, man. Bullet drop. Woohoo! Yeah, kill assist. Woohoo! Vi hører en chopper et eller andet sted. Og den er lige over os. Pas på bag ved mig, jeg kan ikke se en skid. Det er fint. Og drej. Og væk. Jeg ved ikke, om jeg kan tage den der Aegon. Se det ene der foran. Hvordan kommer jeg derop? Der er en lige hernede eller sted. Jeg tror ikke hans lille håndkonnect gør særlig meget for mig. Ah, så er det der bullet drop. Fuck på. Hvad hvis han tager helikopteren nu? Den skyder ikke særlig langt, den her. Wow. Nej! For helvede. Prøv at tage mig med sit repair tool. Mason just killed Mason with a repair torch. Fuck, han slår sig selv ihjel, den bums, man. Sick in aim. Nå, hvor skal vi henne? Hvad fanden skal vi henne? De har måske allerede taget begge objektiv. Nice. Wow, det er sådan en sniper der. Ah! Få noget liv. Sådan, nu er vi i gang igen. Jeg holder en jeep hernede et eller andet sted. Øj. Den her Nusha kanal her, den har jeg aldrig rigtig spillet i for os før. Hostiles confirmed with Hive that there are snipers in the area.
ikke noget bullet drop på den her bandit her. Skal vi bare lige have kørt den hen? Ikke kom herop, ikke kom herop, det er svin. Skal vi bare lige have kørt den et sted hen, hvor vi lige kan sidde lidt på den her jeep her. Uden at blive slagtet af den lortetank der. Kom og Rambo fandme. Nej, så er der en, der tager med maskingevær, dumme svin. Hey, det var ham der, der trækker ned. Ej, har I ikke flere granater? Ah, fucker. Kan han ikke dø? Så er jeg meget level 4. Woohoo! Ja, der er sådan en. Nedlåser. Nej. Kan de ikke bare ligge og campe derovre? Hey, det var dig, der ikke ville hjælpe mig før. Ej, hvad sker der, man? Det er sweet day, boss. 23-7. Vil jeg hjælpe dig? Sådan.
Er vi ved sidste push nu, eller hvad? Tror jeg. Jeg ramte ikke lige så godt. Fuck, det sørger. Yeah! Løb! Au! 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 Here's the first aid, man. Hey, vi får den, man. Vi løber, vi tager chancen. Løb. Løb udkendt af mad. Yeah! Wait. Og ind igen. Og ud igen. Fuck, jeg har aldrig været hernede før, man. Det kan godt passe, at jeg bare bliver smadret. Det er sådan en militærbase herinde. Spændende. Nå, der er en, der er fundet på. Shit, der er sådan noget, jeg tager. Here's your first aid. Sådan. M-com attacker river. Whoa! Løb, hop. Du kommer for sent til festen, men han kommer bag. Hvad fanden var det gør? Hold kæft, man. Au. De har ikke opdaget, at jeg har sprunget den her endnu. Jeg bliver ved med at komme over. Nej, så dukkede han så. Fuck off fan. Packo fan. 12 XP, man. 12 HP tilbage, hvor latterligt. Bare flyve den her ned i basen, eller hvad? Yeah, det er længe siden, jeg har flået helikopter, man. Woo! Det gør det at være, at det bliver rigtig, rigtig lang klip. Undskyld. Men, vi vinder kampen. Takket være mig. Nej, jeg ved ikke, om det er takket være mig. 28-9 sprunt. Helt godt tilfreds med. Og så laver jeg sådan noget bypass flyvning her. Whee! Yeah! Sådan! Vi vandt! Tak fordi I gad at se med. Det var hyggeligt. I må have en fortsat god lørdag. Hej!